Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Vi skal have snakket lidt om returkampene i Champions League. Vi fik jo spillet de første kampe i sidste uge. Atletico Madrid og Real Madrid spillede 0-0 på Vicente Calderón. Nu skal de så til Bernabeu og have fundet, hvilke hold, der skal videre i turneringen. Blev du klogere, Mikkel, da du sad og så Champions League-fodbold tirsdag aften? På hvem, der skal videre? Ja, det gik som det plejede. Atletico Madrid taber i hvert fald ikke til Real Madrid. Det har de slet ikke gjort i den her sæson. I de 7 gange, de har spillet mod hinanden. Det er jo et helt vildt antal. Men jeg vil sige, at Real Madrid, det lignede lidt, at de har fundet nøglen mod Atletico. Jeg synes, de matchede dem i fysikken. De blev ikke nedkæmpet. De spillede langt væk fra eget mål. De pressede Atletico højt op på banen. Og det gjorde, at de ikke kom ned og stod og blev bombarderet med dødbolde og indlæg. Og det blev den her fysiske kamp. De stod rigtig godt imod, og så havde de en fantastisk midtbane med Modric og Kroos, som jo bare lå og styrede den her kamp. Så jeg synes, det lignede, de fandt nøglen. De scorede bare ikke de mål, de skulle, hvis man kigger på de chancer, de havde. Men kan de så gøre det, når det hedder Bernabeu, frem for det hedder Calderón? Ja, man skulle tro, at de kunne være endnu mere dominerende der, men altså, vi kigger på Atletico Madrid, de er bare så farlige. Vi kan også huske i sidste sæson, hvor de spillede 0-0 på hjemmebane mod Chelsea, og så vinder de 3-1 på Stamford Bridge i den anden kamp. Og det er på noget af det meget godt udgangspunkt for dem, for de ved, at de har flere udfald, der gør, at de kan vinde end Real Madrid, fordi at de kan spille uafgjort i 1-2-2 og stadig gå videre til Atletico Madrid. Så det er en farlig kamp for Real Madrid. Hvor meget satser vi fremad, hvor meget åbner vi den anden vej? Og det kan så... Ja, fordi det der ene mål imod kan være et udebanemål, der lige pludselig i regnestykket kræver, at der skal score flere mål for Real Madrid. Hvordan er oddsfordelingen på sådan en kamp her, når vi nu kender det første resultat 0-0, og vi jo... Inden vi gik i gang, der var Real Madrid favoritter til at gå videre samlet, men hvordan ser det ud lige nu? Det er de stadigvæk, og de bliver bare større. 1-72 åbnede vi en Real Madrid-sejr i, som meget hurtigt faldt til odds 1-65, og så stiger Atletico fra 5 til 5,5. Så krydset kan også være spændende, ikke? 0-0 er det eneste, der kan give os forlænget spilletid, fordi alt andet, så skal vi finde en afgørelse. 3,70 er krydset i nu. Så man må så indvende, hvor langt ned er et-tallet stadigvæk oddsmæssigt attraktivt. Mange synes, at 1,72 var en fin pris at spille det. Altså, det er så klart, at vi er nødt til at droste det ned til det 1,65. Jeg synes, for mig ligger den på kanten allerede nu, og hvis den når længere ned, altså hvis vi først har et tal, der hedder 61-1,55, så bliver det ikke det, jeg skal spille på den aften. Mikkel, som jeg siger, vi sad og så den her kamp, og ja, det var Real Madrid, som skabte de fleste chancer, men formodede ikke helt at sådan bryde Atletico ned, så var der en målmand, som også tog det, han skulle tage, måske et par ting mere. Altså er det der gør du også heller over til Real Madrid, siger jeg så? Det er måske ikke så, at han kan tage lige så meget den her gang, og de kan stå stand. Ja, det er det, og jeg synes, at Madrid spiller godt i øjeblikket. Altså, de er i en opadgående trend. Ligesom, jeg tror, de fik noget selvtillid efter, at de tabte på Camp Nou, hvor jeg synes, det var det bedste hold. Det er som om, at de har fundet sig selv efter det. Så jeg tror, at Madrid er en god stime. Og så vil jeg også sige, at lidt til Madrid, jeg synes godt, man kan se, at de ikke er helt lige så godt et hold, som de var i sidste sæson. Det er som om, når de spiller med Mandzukic og Griezmann, jamen, så gør de to til sammen det samme, som Costa gjorde i sidste sæson. Altså, han var dybdeløberen, han var den store stærke, som kunne slås med modstanderen. Lige nu så bruger de det, at de offrer to spillere på den samme plads. Griezmann er god. Jeg synes ikke, Mandzukic han gør nok i de kampe, hvor de spiller så langt væk fra eget mål. Han kunne ikke løbe for nogen, og Real Madrid kunne bare skubbe holdet så langt frem. Så det kunne måske være en idé at spille med Torres, som jo også gjorde det godt i Copa del Rey-kampen på Bernabeu, hvor han scorede to mål mod Real Madrid og sendte dem ud af Copa del Rey. Så det kunne være en mulighed, når der er lidt mere plads. Han ligesom, Jamen, jeg tænker også Mandzukic, for vi kunne se ham. Vi vidste jo godt, at han var lidt en lunte. Du talte også, som du foreslog også. Altså, spil på ham som gul kort, det var jo et sikkert spil, han havde sagt. Ikke? Ja. Men altså, det er vel også en risiko, der er, hvis han spiller, så skal der slås. Mm. Og så kan det godt være, at de sidder lidt løst albuerne, og risikoen for at få en advarsel, eller i værste fald et rødt kort, for så kan det måske være forbi for Atletico. Ja, det er at finde den rette balance. Det har han ikke altid kunnet i nogle situationer, har han kunnet det i nogle andre, for eksempel for det kroatiske land, som mod Island, hvor han også blev smidt ud i en afgørende kamp. Nogle gange så kan han bare ikke styre det, men man skal også tænke på lidt på den indvirkning, han har på modspillerne. Altså, Ramos kan jo også godt blive lidt antændelig, når han spiller over for sin spiller. Så hvis han kan finde ud af at få tiret andre, så er det jo rigtig godt at have Mandzukic. Men jeg synes bare ikke, at han spillemæssigt niveau berettiger til at spille returkamp. Jeg synes, han var for dårlig i den første. Og du siger det her med, at et mål til Atletico Madrid, det presser lige pludselig Real Madrid, så skal de selvfølgelig score to. Altså, kan det ikke gøre noget på den måde, at holdene bliver sat op til kampen? Altså,
Atletico, de kan jo ikke blive ved med at bare holde nullet og så håbe på en strafspark foran, selvom det gik i forrige runde. Men, Nej, jeg tror, det bliver helt det samme mønster. Jeg tror, Real Madrid kommer til at blæse ud og kommer til at forsøge at tage initiativet i den her kamp. For de spiller med de spillere, de har. De tre forreste ved vi alle sammen, hvem det er, der kommer til at spille det. Og midtbanen også, den har også ligesom fundet sig selv. Og når du spiller med en Varane, som jo nærmest er lige så hurtigt som Henri nede i forsvaret, så kan du også godt stå med forsvaret langt frem på banen. Så jeg tror, det bliver helt samme kampbillede. Og Atletico Madrid, de skal håbe på en dødbold eller en omstilling. For Real Madrid er det bedste hold, og jeg tror også, de kommer til at vinde den her. Ja, vi snakker også, altså, da vi taler om den første kamp, der kunne komme mange advarsler. Der kom ikke så mange. Der var en lidt løsere dommerlinje, end vi har set andre gange. Og derfor er jo heller ikke en kamp, der er plaget af, at der sidder flere spillere i karantæne. Altså, det er jo stort set... Nej, Marcelo er ude, og det kan godt være et rigtig stort problem for Real Madrid. Jeg synes faktisk, han har forbedret sin defensiv, men især giver han meget mere kontrave offensiv. Kontrave, han er fuldstændig væk i den her sæson for Real Madrid. Så det giver noget, og så har de, jeg tror, at Atletico har Suárez derinde. Men der har de jo, så kan de sætte Thiago ind, det er jo samme, nogen af den samme type. Så det får ikke helt så stor indvirkning. Tabet er større for Real Madrid. Og Per, du sidder og siger, at den ligger lige nu og balancerer hjemmesejren på, hvad du synes, der er værdi nok i til at gøre den spilbar. Men hvor skal vi måske så lige kigge hen i sådan en kamp her? Ja, med far for at lyde sådan alt for indlysende. Jeg synes ikke, at Cristiano Ronaldo var fantastisk i den første kamp. Han brændte slet ikke igennem, som han plejer. Fordi var det her en anden modstander end Atletico Madrid, så havde... Lidt på samme måde som i Schalke-kampen, hvor Real Madrid også spiller fuldstændig forfærdeligt. Men der går Cristiano ind, og så scorer han 2 mål. Jeg havde egentlig forventet at se ham sådan lidt mere, skal man sagt, kampafgørende her, men jeg synes, han var usynlig stor del af tiden. Og det, hvis han selv slæber rundt på den samme fornemmelse af, at han måske var lidt usynlig, eller ikke brændte så meget igennem i den her kamp, så kommer han til at tage revanche, og det kommer han i den her. Så jeg kunne egentlig godt forestille mig, at hvis der skal falde et mål fra Reals side, og det ikke skal være på en dødbold. Hvis det er på en dødbold, så er det Sergio Ramos, vi skal holde med. Men et frispark eller en friløber, Cristiano Ronaldo til at score i den her kamp, vil jeg nok sådan overveje alt afhængig af, hvor meget jeg nu får for det. Hvordan også det ændrer sig op til kampstarten. I hvert fald returkamp i Madrid. Nu er de på Bernabeu, Atletico Madrid over Real Madrid. 0-0 altså i den første, så der skal findes en vinder, og bliver det uafgjort med scoringer, så er det jo gæsterne, som kommer videre, og vi har lidt filus til hjemmeholdet, men vi ikke tror, det bliver alt for overbevisende, men lad os nu se. Der er i hvert fald masser af spilmuligheder, når der er Champions League på programmet. Alt sammen finder du inde på unibet.dk. We'll be right back.